så går det lige op til modstanderen igen. Det er godt spillet. Der ser man også noget af det, de er sindssygt dygtige til, både Jonas og Mads. Det der lynhurtige spil, flade spil. Det er det, de skal gøre, det de skal presse ind i det, så er det selvfølgelig svært for modstanderen at få den væk og få den ned til baglinjen. Problemet er bare, som du også tidligere har nævnt, at det kan godt være, de er gode til det her hurtige flade spil og det hektiske spil, men det er også det, som mæsætterne kan spille herfra til juleaften med. Jo, men altså det, som de gør det her, er jo flot, ikke? Altså... Men det er jo det, de skal, og det er det, de skal blive nødt til at køre på, og de gør det også. Det er jo fantastisk catcherføring, de har. Altså, det er lynhurtigt til det der flade der. God samling, han har der masse. (16-18) Tæt afgørelse her, hvor vi runder en time af opgøret her i herredobbeltfinalen. Copenhagen Masters 2010. Rasmussen heldig på nettet. Det er flot duel, og det ender med point til Mathias Bo og Carsten Mogensen. 17-18 nu. Ja. Overraskende. 17-18. De førte altså 16-6. Mads og Jonas. Og Mads og Jonas kommer til at stå lige inden for samme fjerdedel næsten på banen, og ikke lige få flyttet sig rundt igen bagefter, at Mads kommer på tværs. Han bliver smidt af svipsaven. Kommer nok godt igen, Mads Conrad. Sindssygt godt reageret af ham. Og så springer en streng, tror jeg. Ja. Og det kan han næsten ikke tro. Carsten Mogensen. Det er sindssygt godt, det han laver der, Mads. Det er fuldstændig fantastisk, at han når det. Det er helt vildt. Hold deroppe, hvor er det stærkt, mand. 2 knyttede næver nede hos Mads Conrad og Jonas Rasmussen. Fantastisk. Det er utroligt, at han når tilbage og får sendt den tilbage. Altså, der er så meget luft under den og helt ned til baglinjen. Mathias står deroppe, den kører forbi ham, ikke? Det er så imponerende. Det får man lige igen. Helt ned i hjørnet kommer den, og så hurtigt op. Og lægge den højt op i nettet bagefter. Og så til sidst altså sprang en streng for Carsten Mogensen, og derfor har han slået den ned i jorden. Måske et tidspunkt, at der var en streng på. 19-17. Mads Conrad server til Mathias Bo. Det er sådan en som den, der springer der, den kan afgøre kampen. Og fejl mere. Denne gang Mathias Bo op på nettet, og så er der 3 sætter matchbolde til Jonas Rasmussen og Mads Conrad Petersen. Jonas Rasmussen kan tage et hat-trick herinde i Copenhagen Masters. Vandt altså både i 2008 og i 2009, men det var med Lars Påske. Her har han matchbold sammen med sin nye marker Mads Conrad. Out. De overlever den første. Mathias og Carsten. 18-20. Nervepirrende afgørelse her på finalen i herredoublen. Oha. Så er det ved at være helt tæt igen. 19-20. Ja, Jonas han kigger også ud på linjen. Nu prøver at se, han kigger ud på den bagefter, ikke? Men det er også sådan en, hvis han lægger den kort i stedet for. Du kan se, han kigger lige ud, ikke? Han er i tvivl, og så tager han ikke stokken af. Og det er meget naturligt. Nu er publikum er godt med her, ikke? Ja, der er fremragende stemning herinde i en påfyldt Falconer-sal på Frederiksberg. Her på finaleaften. Og det er god opsamling, og der er for langt op for Mads Conrad, selvom han er hurtig. Det er synd. Og er 20. 3 matchbolde
afværet for Mathias Bo og Carsten Mogensen. Godt gået af dem. Der spiller han jo også fornuftigt, Mathias. Ikke? Han tager farten af bolden, lægger den tilbage. Jonas skal dække det, han gør, og Mads kommer ikke lige med frem. Det er jo et overblik. Og så en afgørelse, vi får for opgøret her. 20 i tredje sæt. Det kan gå til, hvad side det skal være. Falconer-salen sidder af spænding. Godt stoppet af Jonas Rasmussen. Og godt smash. Ja, smart smash af Mads. Og ny matchbold til Jonas og Mads. 21-20. Det er ikke så farligt, selvom det er på kryds. Han er på vej over selv bagefter og har rimelig godt styr på det og dækker den godt af. Fjerde matchbold til Jonas Rasmussen og Mads Conrad. Så bliver der en fejlserv. Det var for kort fra Jonas Rasmussen. Det er godt set, ikke? Er det den første servefejl, han har, Jonas, i kampen? Det er godt set. Det er altså modigt, det der. Men den er så svær at returnere, for den tager lidt kanten, og så han har ikke rigtig noget valg, Mathias. Ja, det er godt nok en chance at tage, i stedet for bare at få bolden i gang, og så få den afgjort ved en anden bold. Han er egentlig ikke vant til at gøre ved den. 21-21. Mathias Bo server til Jonas Rasmussen. Og så er der gang i det psykologiske spil. Jonas Rasmussen skal lige være klar til at modtage. Det er godt gået frem. Ja, det er flot. Hold da helt op. Han har læst, at den kommer og tager skridtet allerede inden Mathias Bo sætter den tilbage. Ja, det er rigtig godt, det der. Han er faktisk næsten inde og rører nettet, så er det ud til nettet. Klart for i hvert fald godt og grundigt. Rigtig stærkt gået. Virkelig godt. Femte matchbold. Mads Conrad server. Godt spillet af Mads, det er løftet op. Det er en lang duel her. Det er altså flot spillet det her på så vigtigt tidspunkt. Ja, det må han ikke holde der. God lang duel, men det var næsten en af kampens bedste dueller, ikke? Altså at spille på det her tidspunkt, det er helt fantastisk. Det er lige før, at vi er ude i noget eller All England-finalen tilbage i marts måned. Det tror jeg ikke, Urunuller, de håber. Det tror jeg, at de stadigvæk vågner om natten, men meget den kamp, de tabte derovre. De har ikke haft matchbold endnu. De er altså kommet godt igen. Afværet 3 matchbolde, men så efter det har stået lige, så har det altså været 2-3 matchbolde til Mads Conrad og Jonas Rasmussen. De har 5 matchbolde nu. Efterfølgende. Nu er det altså helt lige igen. Og her sidder en kugle og afslappet Lars Påske. Han får altså ikke lov til at vinde Copenhagen Masters for 3. år i træk. Det kan være, at hans gamle marker gør det. 22-22 her i 3. sæt. Det super spillet af Mads og mig. Mathias der. Lige netop over til Jonas. Altså, man er 23-22. Han løfter den lige op i catcheren på Jonas Rasmussen. Der er vågen og på nettet og ny. Ja, det er selvfølgelig flot af Jonas. Det er slet ikke nogen diskussion, men han må aldrig få muligheden. Enten holder du den, eller også løfter du den bare langt. Ja. Så 23-22. Svipserv. Og den er for lang ny servefejl af Jonas Rasmussen. 2 servefejl af Jonas. Det er 23-4. Det er ikke så godt, men det ved han jo selv bedst af det. Ja, den var lige en 5-10 cm for lang. Prøv at høre publikum, de er helt tilfredse med det her.
Flot til gengæld det der. Det er Mathias, der laver fejlen, ikke? Det er Mathias, der laver fejlen. Det var også lige kommet i angreb. Og så afgiver det så det her. Og endnu en matchbold til Jonas Rasmussen og Mads Conrad, den 7. af slagsen. De har altså ikke haft helt mere at tage den endnu. Nej. Virkelig et presset dansk verdenshætterpar her. Det går helt amok, hvis de vinder, Jonas og Mads. Det vil være noget af boost for deres samarbejde. Og her er det næsten ved at være slut. Og det er slut. Og prøv at se, hvor glade de er. Nede på knæ. Begge to sikrer sig Copenhagen Masters 2010. Og Mads Conrad, må ikke han er den, der er allermest glad for titlen her. Jonas har trods alt prøvet det de sidste 2 år. En flot sejr og en flot skalp til Jonas Rasmussen og hans nye makker Mads Conrad. De har haft sådan lidt blandet start på makkerskabet her i efteråret. Til FCT Denmark Open i Odense i oktober. Her stod de altså helt til tops. Og de fik altså hævn for en nederlag til Mathias Bo og Carsten Mogensen i French Open i november. Og folk op at stå her. Kæsserne bliver kastet ud til publikum. En fremragende herredrop, vi vidne til, især her i 3. sæt, hvor det virkelig var tæt, og hvor begge par sådan ramte niveauet, også selvom det var sådan i stimer. Ja, det var det. Det er stærkt af dem at holde fokus. Altså, jeg synes specielt, at Mads må man jo bare rose af. Han spillede jo faktisk konstant en rigtig god kamp, og det er også ham, der afgør matchbolden og dækker den der ind over hovedet. Sindssygt flot og er helt fantastisk, det må man bare sige. Det, til gengæld Mathias, han faldt lidt igennem her med nogle dumme fejl. Og så en glad dansk duo. Og må ikke, at Mathias Bo og Carsten Mogensen efterhånden er ved at have lidt mareridt over at tabe til en Jonas Rasmussen på den anden side af nettet. Og mens vi ser lidt statistik på en ganske nervepirrende og intens